Hej friends. I dag der skal jeg har lige været i IKEA. Eller vi har lige været i IKEA. Kan se her. Og jeg kan en pude, som er nogle centimeter lang. Og den lægger jeg ind i. Så vi skal åbne den, fordi så jeg kan sove med den i aften. Her i morgen der kommer der en med tæppe og nogle bokse. Og så skal vi også prøve at smage nogle jelly beans. Jeg ved ikke, om I kender det. Nå, lad os... altså, ude i butikken, der så den faktisk ret meget stor ud. Den er også meget dejlig til at mærke på. Der er lidt sådan nogle warninger, jeg skal læse. Ja, det er godt. Fyldt 100% polyesterstof. Okay. Jeg kan se lige for at se her. Det er IKEA. IKEA. Ja. Og det her er min unboxing episode 1. Hvor vi episoder er sådan lidt en speciel episode. Det er IKEA. Jeg synes bare, vi skal starte med hopkniven og tage den sådan op her. Så skal vi se. Faktisk. Det er faktisk en mærkelig måde at åbne den her pude på. Wow, den folder sig allerede ud. Så er det jo det væk. Pøn. Det er dejligt. Lad os lige prøve at se det her. Det er sådan nogle... jeg hader IKEA-instruktioner. Derfor skal man lige finde sit rigtige sprog og sådan noget. Den kan gå på dage, for de har været rullet sammen, bliver luftige og igen og får den rigtige form. Dyner og puder med syntetiske fyld er meget nemme at vedligeholde, fordi de kan vaskes tit og tørre ret hurtigt. Der står bare så lidt, hvordan man klarer det hele. Altså, hvordan det hele går til. Det kan være, måske jeg kan lige tage tæppet nu. Så stopper jeg lige videoen og laver en ny. Men det er så fint. Ja, vi kan se her. Den er fra, den hedder Hampton. Ja, Hampton. Og så står der sådan noget. Ja. Det var den første med pude i IKEA. Så jo, vi ses.